I videoen her viser jeg 3 variationer af det samme stræk. Vælg den variation, som passer bedst til dig. Hver øvelse laver du på både højre og venstre side og holder det i cirka 30 sekunder. Det er vigtigt, at det ikke gør ondt. Første variation, der sidder du på en stol, yderligt på kanten og lægger højre ankel over til venstre knæ. Ret ryggen godt op og læn dig stille og roligt forover. Du må ikke presse på det løftede knæ. I anden variation af øvelsen skal du lægge dig på ryggen med bøjet ben og lægge højre ankel over til venstre knæ. Så griber du om venstre baglår med begge hænder. Træk stille og roligt knæet mod brystet. Hvis du kan holde ryggen ret, kan du gribe om forsiden af skinnebenet i stedet. Tredje variation af øvelsen skal du sidde med hænderne bag dig, lægge højre ankel over til venstre knæ og gå eventuelt hænderne tættere på dig, så du kan rette ryggen op. Det er også en mulighed her at gribe om forsiden af venstre skinneben.